Soldater i Afghanistan skal trækkes hjem, og vi skal give flere penge i bistandshjælp. Mange i Danmark er arbejdsløse og prøver at få et job. De tjener ikke særlig mange penge i den tid. Vil vi have, at de skal sulte ihjel, eller skal vi hjælpe dem? SF vil skaffe 60.000 nye jobs på 3 år. Pengene skal fordeles, så pensionister og lønmodtagere får mere, og millionærer får mindre. Der skal være danske løn og arbejdsforhold på danske arbejdspladser. Der skal være mere fokus på folkeskoleeleverne, og der må højst være 25 elever i hver klasse, så der kan blive kigget på hvert individuelt barn. Hvis man er alt for mange i klassen, bliver der alt for meget larm og alt for lidt undervisningstid. Lærerne skal kunne holde styr på alle eleverne, samtidig med at han kan fokusere på hver enkelt af barnets behov. Vi ønsker et mere bæredygtigt samfund, som har fokus på miljøet. Derfor skal den kollektive politik være billigere, så folk hellere tager tog eller bus i stedet for bil. Elbiler skal være billigere, så vi får et godt miljø i Danmark. Vi vil knokle for Danmark, hvor de bredeste skuldre skal bære det tungeste læs. Vi skal skabe et mere socialt og lige samfund. Vi vil sikre uddannelse til alle. Lige adgang til de bedste hospitaler og beskyttelse af miljøet. Det kan lade sig gøre, hvis vi vil.